Og der med. Og jeg fucking skrædder dem sammen med alt, ikke? Så der er kursisterne og sådan noget, ikke? Så der er bare sådan noget så længe, du. Det mærkelige er sådan, seriøst, man ikke var der i dag, man ikke kunne lide fucking alle. Der har været tre træk, mand, der hed det. Det var så ikke det samme, der kom tilbage, men det var tre forskellige. Så har jeg så skrevet det igen, ikke? Og sådan noget. Ja, nu har jeg bare sådan fucking morgenstemme, mand. Fucking